Ja, velkommen til en fin augustaften her i Herfølge, nærmere betegnet CSNV Park, hvor HB Køge spiller deres hjemmekampe. En stor test for det nye sambragte HB Køge-mandskab, som altså tager imod Superliga-nedrykkerne for AGF. Måske en mulighed her for Danny Olsen. Vasatse kæmper for at finde plads. Han får den der. Vasatse! Skal han egentlig ikke gøre mere ved den der? Jo, lad os se. Bliver ved med at vente, og Vasatse kommer væk fra midterforsvarende. Underligt nok. Kasper Poulsen, der har taget dybdeløb. Vasatse ind foran. Flat ind mod Vasatse, der også får afsluttet. Men igen, kan det ikke ramme inden for målstregen. Den aflevering spiller Kasper Poulsen fint i en god position. Når du spiller med så højt pres, at der bliver bolden bliver spillet frem, så... Raske vil de følge Sinkernagel. Store chance til HB Køge, den får for meget simpelthen. For Philip, endelig den store chance, han har prøvet på gang. Der er altså bare ikke kold nok. Ja, en rigtig god aflevering for Christian Andersen. Ja, men det er rigtig, rigtig godt, at også Sinkernagel så kommer ind. Han er jo ikke forret. Ud til højre, Christian Andersen til venstre. Det bliver Sinkernagel. Han skal lige hente lidt, Sinkernagel. Og derfor skal han altså lave for meget arbejde for at få det gjort helt færdigt. Fuldstændig alene. Ja, vi skulle helt frem til de sidste minutter, før HB Køge fik deres muligheder. Tag et godt ryk forbi Stefan Petersen. Fortsat Christian Petersen. Sylvester Sikker. Og lige på Steffen Rasmussen. Han har spillet Danmarks serie for et par måneder siden. Men det er et meget godt billede på det. Den bliver clearet fra AGF forsvar. Alle kan se den på samme tid. Christian Frederiksen, fuld fart på igen. Det skal ikke give dem meget luft i det. Ja, og Bruninho med et rigtig godt hug. Det bedste, vi har set i dag for Bruninho og hans fødder. David Christensen, god plads til Dan Jonsen. Forsøger med ydersiden, og så kommer han så op. Kæmpe mulighed. AGF direkte på Frederik Due. Det der, det er rigtig godt set af Dan Jonsen. Og han kommer flyvende. Han, den er jo svær at hætte på. Han gør det, han skal, synes jeg. Han kaster sig gennem luften og når lige at få ud på. Og så Andreas Laudrup. Så har man da en god dag her. Skal lige følge Martin Vasatse, der kommer godt ind foran Vasatse. Ej, på momentet Vasatse. De har ikke spillet så godt. Her for det er ikke den nemmeste bold, han får at arbejde med. Men prøv at se den måde, han arbejder på. Det er jo ikke en stor chance. Han gør det til en stor chance. Men det er jo ikke en... Han har haft en anden stor chance, men den der er jo... Og så bliver der fløjtet af. Han kampen stopper. Jesper Nielsen 0-0 mellem HB Køge og AGF.